goddag og velkommen til på tomandshånd. Med mig i studiet i dag sidder Lars Høgh, tidligere målmand, i dag coach. Velkommen til, Lars. Tak skal du have. Du er en rigtig OB-mand. Du er indehaver af en rekord. Du har spillet intet mindre end 817 kampe for OB. Så fodbold har jo fyldt utrolig meget i dit liv. Men jeg kunne godt tænke mig at spørge her i begyndelsen af programmet. Hvad har du egentlig interesseret dig for i dit liv, udover fodbold? Jamen, jeg tror, jeg er fra en generation, hvor vi... Det var meget sport, ikke? Altså, jeg spillede fodbold, jeg spillede badminton, jeg spillede håndbold, svømning, og vi var rundt om det hele, ikke? Altså, det var meget sådan god aktivitet, og så var det musik. Altså, jeg er altid interesseret mig meget for musik. Fodbolden fyldte meget, men musikken fyldte også rigtig meget. Og musikken fyldte også meget for dine forældre, gjorde den ikke? Jo, helt klart. Altså, det var det, der gav basen. Min far rejste meget på daværende tidspunkt, og der var det sådan, at de nyeste hit, de var her ikke i Danmark, samtidig med, at de udkom i England eller USA. Så han havde altid kufferten fyldt med LP-plader, når han kom hjem, og det var det fedeste, når den blev åbnet, og vi kunne høre noget Jimi Hendrix eller noget andet nyt, som vi ikke kendte til herhjemme. Ikke? Så vi havde simpelthen, jeg tror, mine forældre havde 500 LP-plader på gulvet, ikke? Og det gjorde også alle de unge mennesker, de kom i vores hus, og det gav sådan en god kultur og en god stemning og nogle gode fester. Er der noget med, at du kunne dupere dem noget med de her ganske nye LP'er, der var hævet hjem fra det store udland? Ja, det var klart, når der gik lang tid, inden de kom hertil, og nu vil man sige, at min far var jo så også lidt længere fremme, i og med, at det var Rolling Stones og Beatles og Jimi Hendrix og hvad ved jeg, der kom hjem. Det var ikke Haydn og Beethoven, så det var også noget, at de unge kunne lide musik, så det gjorde, altså, at der blev en kultur i vores hjemme omkring musikken, som var ret fed, og som faktisk i dag, ja, begge mine børn er meget musikinteresserede også, og det kan jeg da godt takke mine forældre for. Og du kan jo også selv spille, du har spillet bas. Ja, det er jo nok en overdrivelse. Men, du kan håndtere den i hvert fald. Ja, jeg prøver. Ja, det har jeg egentlig altid godt kunne tænke mig at prøve at se, at man kunne håndtere det instrument også. Og så var vi nogle venner, som havde lidt samme tanker, og jamen, så blev det så bassen. Der var kun 4 strenge på, og det var sådan rimeligt til at gå til. Og det har vi så gjort den over 10 år nu, for sjov, hvor vi øver en gang om måneden eller noget, og spiller lidt kopinummer og laver lidt selv. Så det er rigtig fedt. Og du er også meget engageret i det odenseanske teaterliv. Ja, meget, men jeg er i bestyrelsen i hvert fald. Ja, du er meget engageret i et enkelt teater i hvert fald. Et enkelt teater, OIM, som står for Odense Internationale Musikteater. Og det er, for mig var det en åbenbaring, at komme op og se, hvad det var, de gik at lave. Og nu har jeg set mange forestillinger, og jeg er kommet i bestyrelsen. Og det er meget positivt overrasket over, det er det niveau, de holder hver eneste gang. Så man kan ganske blindt, uden at kende næste forestilling, invitere venner og bekendte ind og sige, skal jeg så gå op og se den her forestilling, fordi det holder et rigtig, rigtig højt niveau. Og for mig er det lidt med, at teater, jeg synes, jeg er fedt, men når der så kommer musik med, det giver ligesom en anden dimension. Det åbner lidt op for følelserne og gør det lidt interessant, synes jeg. Har det nuanceret dit billede af, hvad teater kan være for noget? Ja, det synes jeg, det har. Både fordi man kommer ind i bestyrelsesarbejdet, men også fordi man prøver at dykke lidt ned i det og prøver at sammenligne lidt med den verden, man selv kommer fra. Eksempelvis i øvesituationer og kommer ind og se, hvordan de øver op til sådan en start på en forestilling. Og ser, at det er nogle af de samme mekanismer, som går igen i vores omklædningsrum, i vores træningssituation, går også igen her, men alligevel en helt anden verden, ikke, hvor man taler anderledes til hinanden. Men meget, meget spændende og inspirerende. Men en anden jargon, end der har været i det omklædningsrum, du er kommet i? Ja, det må man sige. Altså, det er jo selvfølgelig meget mandehørm og en verden, hvor man godt kan være hård ved hinanden, men alligevel på en kærlig måde. Ikke? Som vi snakker om før også, det er få arbejdspladser, hvor man oplever, at man kan græde sammen, når det går skidt, og græde sammen, fordi det går rigtig godt, og korporligt er man op og slås faktisk. Altså, man kan, det er virkelig ydergrænserne, man prøver i fodboldverdenen, ikke? Og det kan jo også godt sammenlignes med teaterets verden, ikke? Hvor man også ligesom finder de grænser også. Ja, og hvor der også er store følelser, helt klart, der er på spil. Ja. Du har også lavet andet arbejdsmæssigt end fodbold. Du er faktisk uddannet tømrer, er du ikke? Jo. Hvordan havnede du der? Det ved du måske heller ikke helt selv. Jo, det var noget med en kæreste. Hvis far havde mulighed for at skaffe mig ind, dengang var det ikke så nemt at få en læreplads. Og i det hele taget vidste man jo ikke, hvad man ville. Vel? Altså, det er en meget, jeg synes, det er en meget vigtig fase af de unge menneskers liv, som man skal gøre meget mere ved i dag også, og bevidstgøre dem for, hvilke muligheder de har. Altså nu er der ikke gået for meget tabt i, at jeg blev, eller fik min tømmeruddannelse, jeg fik mit lærebrev, men jeg var garanteret ikke nogen gode tømmer, og det kunne ikke kombineres ret godt med fodbold, men jeg ville da nødt til at have været det foruden i dag. Men jeg tror da, hvis man med de unge mennesker i dag måske bevidstgør dem lidt mere om, hvilke muligheder der er, end bare give dem en uge i praktik, så tror jeg egentlig, de kan spare nogle år. Men jeg vil ikke have været foruden min tømmeruddannelse. Det var en fantastisk tid at komme igennem, og
jeg kom helt ud af det med mit svendebrev, og så blev det så fodbold. Ja. Og hvordan gik det til, at du blev professionel fodboldspiller? Hvis du tager fra den tid, hvor du kom ud med dit tømmerbrev og kom i gang med det, hvad skete der så derefter? Jamen, så skete der det. Så gik jeg faktisk i lære igen som speditør og sad med luftfragt i 4-5 år. Og på det andet tidspunkt var man jo kun semiprof, det vil sige, at man fik en lille løn for at træne 4-5 gange om ugen, og så passede man ellers sit job ved siden af. Der var ikke økonomi i dansk fodbold til, at man kunne have fuldtidsprofessionel. Nej, var det ikke fodbold. Noget med 1.200 kroner eller sådan noget? Jo, det var den første naive tilgang til den professionelle verden, hvor man sagde, jamen det var i hvert fald det, man gjorde i OB, man sagde, jamen alle skal have det samme. Så det var 1.200 kroner om måneden, og der var jeg heldig, det var mit første år som senior, hvor jeg så skulle have løn, og det var jo fantastisk. Og 1.200 kroner var jo gode penge, hvor mange af mine jævnaldrende, jamen det var næsten, hvad de fik i penge i deres lærersituationer. Så jeg kunne have det her ved siden af, det var rigtig godt, men det holdt jo kun et års tid, fordi så var det brudt af konkurrencen, fordi der andre klubber tilbød så mere til de gode spillere, og lige pludselig var det mønster jo naturligvis brudt, ikke? Og det var en god tanke, men det var måske lidt naivt, at man troede, man kunne bibeholde samme løn for alle spillere. Men du har altså været med hele for den der lidt mere, i hvert fald på det økonomiske punkt, uskyldsrene tid. Ja, det må man sige. Fra 77, hvor du startede. Ja, for i 77, da jeg debuterede, var jeg faktisk amatør, ikke? Så det er en meget spændende periode, synes jeg, har prøvet at spille fodbold i, fordi som sagt, min første kamp var som amatør, og så over til semiprof og halvtidsprofessionalisme, og så slutligt til fuldtidsprofessionel fodboldspiller. Så den der udvikling har man fulgt. Ja, i samme klub. I samme klub, ja, og det er jo lidt uhørt, kan man sige, ikke? Det er så 817 kamp, jeg nåede at spille, og altså, det er jo dansk rekord, og den bliver aldrig slået, fordi man kan sige, at i dag der er vi jo meget mere som mennesker, vi er jo meget mere flygtige, end vi var dengang, ikke? Altså, både jobmæssigt, parforholdsmæssigt, og på mange andre områder er man meget mere flygtig i dag. Så den bliver nok ikke slået, den rekord, og jeg har da hørt nogen, der siger, at det måske er europarekord, fordi spillere flytter klubber i dag på en helt anden måde. Men hvad gav det dig at være det samme sted i så mange år, fra 77 til år 2000? Jo, men altså for det første levede jeg i den, rytme, som den professionelle fodbold havde med halvtids, semiprof og hvad der så skete i klubben. Hvis man lige pludselig på et tidspunkt havde vi dårlig økonomi i klubben, bum, så skulle vi lige ud have finde jobs igen lige et halvt til et helt år, og så gik det godt igen, og så blev vi så fuldtids igen. Så man har som familie levet i den der rytme, ikke? Og så vil jeg sige, at jeg har også prøvet at spille sammen med spillere, som helt fra starten kunne man jo godt spille på et hold, hvor højre bak var sådan lidt halvtyk, og der var en, der havde kold øl med i tasken, når vi skulle afsted. Ja, I røg og drak, alt der hvad blev I lystede. Røget pibe i bussen, og altså, det var sådan en helt anden tid, hvor i dag, jamen altså, et eksempel på det, efter kampen blev der altid stillet en kasse øl ind i bussen, når man kørte hjem, og der var jo slagsmål. Om det så var fra Vejle, så var den jo tømt ind, vi nåede i Lillebæltsbroen jo. Hvor i dag, jamen, der kan du stille sådan en kasse øl ind, og så er der måske forsvundet to, ikke? Og det er den rigtige vej, ingen tvivl om det. Men det var bare en anden side dengang, ikke? Altså, man havde også sit job ved siden af, og havde nogle andre forpligtelser. Hvor i dag, der har man jo skrevet en kontrakt, som er fuldtid, så man via sit liv til den her klub, så selvfølgelig skal det være sådan. Men det var en sjov tid også at prøve at være med i. Men tonen i omklædningsrummet, er den samme, som den har været hele tiden? Ja, den tror jeg ikke ændrer sig. Den er meget lige dengang. Ingen tvivl om det. Den synes jeg ikke ændrer sig. Nu er det så 7 år siden, jeg stoppede med at spille fodbold. Men kommer stadigvæk i klubber på professionel niveau i min coachingvirksomhed, og der kan jeg mærke, at det er nøjagtigt de samme tendenser, og nøjagtigt de samme. Også der er klikedanser, og det er den samme jargon, der er. Så det tror jeg ikke ændrer sig så meget. Du skrev den her bog, den kom i år 2000, hedder Lars Høgh, Et fodboldliv. Sådan en slags selvbiografi. Ja. Og der skriver du noget her i slutningen af bogen, jeg lige skal høre, om det egentlig passer. Du skriver, hold da kæft, hvor ved at savne kammeratskabet, lyden af stålknopper, duften af varmecreme, stilheden før stormen, sejrsangen, træningen, redningerne at være i form, Europacup-kampene, og stå sammen og gribe en bold rigtigt, helterollen, avisen dagen efter en sejr, vores fans, vådt græs og skudtræning, søndag aften, mandag morgen, jargonen, stoltheden og legen, presset er lettet, og verden ligger åben. Er det kommet til at holde stik, at du ville savne alle de ting? Ja, det ramte egentlig meget godt. Jeg var sådan, jeg tænkte, ja, det er sgu da rigtigt, det skrev jeg da også. Og jeg har faktisk skrevet den selv. Så det var for mig, jeg lige sige, den der bog var jo sådan en form for terapi. Fodboldspillere i dag skal forberede sig på, at de skal stoppe. Det er jo en lidenskab. Så hvis man ikke ligesom er forberedt på det, så kan det virkelig komme som et chok den dag. Det kan være en skade, men den dag, man slutter sin karriere, ikke? Men jeg havde et langt tilløb, fordi jeg blev 41, inden jeg stoppede med at spille, så jeg havde noget 10 år, hvor jeg forberedte mig på det. Men lige netop den der bog skrev jeg selv eneste ord i, og det var en god form for terapi, fordi den her lidenskab, det svarer til en violinist, som lige pludselig får taget violinen fra sig, og må ikke spille mere.
altså, den kan godt være hård, når du har sådan en kraftig lidenskab, som det har været for mig. Så bogen der hjalp mig ufattelig godt til at komme igennem nogle hjørner af min karriere, som jeg slet ikke var kommet i, hvis jeg ikke havde skrevet rundt om nogle mennesker, jeg har mødt. Og det er jo det, hele mit fodboldliv handler om. Det er alle de der fede mennesker, man har mødt, jo ikke? Så det var en god afslutning på min karriere. Og ja, de der ord, de rammer helt fantastisk. Nu har jeg ikke læst bogen, siden jeg skrev den næsten, så det var sådan, jeg blev helt... Det var lidt mavepust, at du lige læste de der ting af, for de holder faktisk. Ja. Det gør de. At du savner dem? Jeg savner de ting der, men oplever også de ting i dag, fordi... Jeg arbejder stadigvæk med unge mennesker med udvikling, og jeg hører de der knubber, der går over. Jeg er omkring det våde græs. Nu er det bare ikke så meget mig, der holder boldene, men det er jo så dem, jeg arbejder med, som forhåbentlig holder bolden rigtigt, og det er næsten det samme. Altså, når min målmand griber bolden rigtigt, så er det lige før det, jeg kan mærke det selv også. Så det der med helterollen, du skriver, du kommer til at savne, det er jo en anden form for helterolle, man har, når man er coach og træner, ja. Men du har jo stadigvæk god grund til at være tilfreds med dig selv. Efter en veloverstået dag, har du ikke det? Jo, helt klart. Altså, når jeg kører... Ja, i øjeblikket, da jeg arbejder så i Brøndby, og har Stefan Andersen, hvor jeg er personlig coach for ham, og har Kim Christensen i Nordsjælland, hvor jeg også er personlig coach for ham. Jamen, når jeg kører derfra, så er jeg glad, altså virkelig. Altså, fordi det er flere ting. Det er både på det mentale plan, man har givet noget, men man også fysisk har været i gang. Og det er jo ligesom den afhængighed, man har fået opbygget igennem alle de her år som fodboldspiller. At det der med at være i rimelig god form fysisk og levere noget fysisk, Det ligger der helt fast i en, at man, det skal man altså lige. Så hvis man ikke træner, så løber man sgu en tur eller noget. Altså, og det er jo så dejligt at have kunne give lidt videre til nogle andre. Så når jeg kører fra min målmænd et eller andet sted, så er jeg som regel meget, meget glad. Og det samme i idrætsskolerne i Aarhus, hvor jeg også er nede. Ikke? Altså, og det er jo så på et helt andet niveau, de her keeper, jeg arbejder med dernede. Og det er jo nogen, som nogen har næsten aldrig stået i mål, og andre er sådan rimelig gode og talentfulde, og der er virkelig niveauforskel. Også i forhold til de her landsholdskeepere, man så arbejder med, men glæden er lige så stor. Og med et lille øjeblik, så skal vi se noget fra det, du laver, som netop handler om, at du går ud og engagerer og træner unge mennesker. Noget, der hedder street fodbold, street soccer, kalder vi det også. Ja. Og vi skal se et klip fra oktober måned her i år, her fra Odense, det kommer hjem. 90% af dem, der spiller med i vores turnering her, er fodboldspillere fra ganske almindelige klubber. Men altså, det Brian og jeg gerne vil med den her turnering, det er, at vi skal have folk ud og spille så meget fodbold som overhovedet muligt. Jo flere gange de rører bolden, jo bedre bliver de. Og det er det handler om. Når fodbold spilles på gaden, varer en kamp kun 5 minutter med 4 spillere på hvert hold. Kodeordet er hurtighed og sikker teknik. Ja, det er hurtigt, og der bliver driblet, og det går ikke så meget ud på taktik og sådan noget. Det er bare, hvem der laver det fedeste skormål. I de seneste måneders turnering er de bedste hold blevet fundet ved kampe i Hillerød, Randers, Herning og Svendborg. I dag blev finalen afviklet i Odense. Et internationalt koncept er dermed hentet til Danmark. De der brasilianer, vi altid har syntes var fantastiske, jamen de startede med at spille sådan noget street soccer her. Og altså nogle af de bedste spillere i verden, hvis det er godt nok for dem, så er det også godt for os. Ikke? Og jeg er overbevist om, at hvis vi kører videre med det her i mange, mange år, så vil du kunne se det på et eller andet tidspunkt, at der kommer altså mere teknik ud af det, flere tekniske spillere, der også kan noget overraskende. Og det vil vi jo gerne se også på landsholdet. Danmarks Idrætsforbund arbejder på at udvikle streetsporten til glæde for drengene og som et ekstra bidrag til unges sundhed. Vi har jo så lavet samarbejde med Kræftens Bekæmpelse, vi har det, de kalder stævnesnack her. Det er altså nogle sunde sandwicher og noget frugt, udskåret frugt og sådan nogle ting. Så det har vi ligesom prøvet at tage med, uden at vi skal blive for heldige. Når der ikke er andet det her, så køber de altså ikke franske hotdogs, så napper de altså de her fede sandwicher i stedet for. Og det synes jeg er okay. Hvorfor har du valgt at lægge din energi og din erfaring og din styrke i øjeblikket i de unge? Ja, det ved jeg faktisk ikke rigtigt. Jo, jeg tror, det kom lidt tilfældigt. Alligevel nok, ikke? Det er fedt at være med i en udvikling. Det er dejligt at være undervejs. Det værste er at stagnere. Og hvis, som jeg gør nu, arbejder med udvikling på alle planer, jamen, så føler jeg undervejs på en eller anden måde. Og sådan har jeg det godt. Altså, når tingene stagnerer, om det er privat eller det er arbejdsmæssigt, så bliver det for kedeligt, og så bliver man frustreret. Så det er sådan en meget egoistisk ting, tror jeg. Og så er det jo naturligvis et eller andet med, at man godt kan lide at give noget videre, når man har fundet ud af, at man har et eller andet, som man kan hjælpe andre med, og samtidig, at man ved, at det virker. Så er det fedt at give videre. Og, jamen, så er Brian og jeg så røget sammen tilfældigt i en Showstars-kamp, hvor vi sidder og snakker bagefter, om jeg har været på en camp i USA med Manchester United og nogle andre målmandsgutter, og hvor vi har lavet en camp udelukkende for målmænd, drenge og piger, og det var en fantastisk energi, det der. Jeg var helt rystet, da jeg kom hjem over. De kunne have trænet 24 timer i døgnet, altså de havde slet ikke behøvet søvn, så vilde var de.
Og vi startede klokken 7 om morgenen, og vi gik i seng klokken 10 om aftenen, og det kørte simpelthen i 7 dage, ikke? Og jeg sagde, den der energi, det skal være, så prøv at se, om vi kan... Og vi kunne lave et eller andet koncept, fordi målmænd, og så lige netop den type Brian er med det tekniske spil og afslutninger, prøv at springe alle kilde i midtbanespil over i fodbold, og så have det der sjov med i målfelterne, hvor det sker, ikke? Og der har vi så udviklet et koncept der, som det går rigtig godt med, og er meget om teknisk fodbold, men også omkring de her, hvad skal man sige, hurdles, der kan være på vejen til at blive professionelle fodboldspillere. Så vores, hvad skal man sige, succesrate er, at vi skal give dem to ting med fra banen og to ting uden for banen, som de kan blive bedre til at håndtere, når de nu når dertil, ikke? Og det har været udgangspunktet til det, vi så laver i dag også, ikke? Jamen nu siger du også to ting uden for banen, for når I træner de unge mennesker i fodbold, så handler det jo ikke kun om at kunne spille fodbold, vel? Nej, det gør det ikke. Altså, hvis vi tager vores pro-camp, som er en camp, hvor vi samler 30 spillere, 6 målmænd og 24 markspillere, der er det som sagt noget med at forberede dem vejen til at kunne blive professionelle fodboldspillere. Det er ikke sikkert, de gør det. Nogle gør allerede, har vi set. Andre gør måske ikke, men vi tager fat i nogle elementer af deres liv ved siden af fodbolden også, som er nogle problemstillinger, som de måske først vil opdage 5-6 år senere eller 2 år senere. Den prøver vi at vende med dem allerede på det her tidspunkt i en eller anden dialog med dem og vi laver en øvelse der her dilemma, hvor de skal tage stilling til nogle ting. Ikke? Så I arbejder så med deres sociale færdigheder, menneskelige kompetencer i det hele taget? Ja, og meget det mentale også. Altså. Så det synes vi har virket godt, og derfor har vi også en aldersgruppe på den her camp, som er 16-17 år, så de har en mulighed for at tage nogle af de ting ind. Ikke? Men hvad er det specifikt, du synes, eller I synes, er noget af det vigtigste at lære? Hvad er det, de unge måske ikke i dag er så gode til? Jamen jeg vil sige, overordnet set, så er det vel egentlig det, Brian og jeg laver, det er, at vi vil gerne bruge fodbolden som et middel til at rykke på nogle andre fronter også. Ikke? Altså, vi lavede noget tv-udsendelse med 6 socialt belastede unge gutter, vi skulle se, om vi kunne rykke i en eller anden retning. Og det var naturligvis et tv-program, men vi fandt ud af, og de var altså hårdt ramte, alle skilsmissebørn, nogle opvokset i ghetto og virkelig haft store problemer, sociale problemer, ikke? Men super søde gutter, ikke? Altså, og lige så snart vi kom ind over kridtstregen og skulle træne med dem, der var ingen problemer overhovedet. Altså det var virkelig et godt samspil mellem dem og os. Men lige snart de røg ud for kridtstregen, jamen, så var der sådan noget med at stå og kaste sten og smage ruder, og der var ingen, der havde styr på dem overhovedet. Og de lavede ting, som man tænkte, det kan ikke være rigtigt, altså. Men lige snart vi røg ind på banen igen, så var det det samme. Det var så tv det her, og det kom der nogle ganske fine udsendelser ud af. Men det Brian og jeg fik ud af, det var egentlig, at vi opdagede, altså, at fodbolden, det middel fodbolden kan være, det er jo en verdenssport. Der er masser af penge, der er magt, der er mange ting i det. Men det vigtigste er måske, at det er et redskab, som du virkelig kan rykke nogle unge mennesker med. Vi snakker meget integration i dag, vi snakker meget om utilpassede unge mennesker. Altså fodbolden kan virkelig være et middel til at rykke dem, fordi der er nogle ting, de kan her. Og det vil sige, at den selvtillid, de får med fra banen, skal prøve at se, om vi kan overføre til deres videre liv. Så der har vi gået i gang med et spændende projekt her, som stadigvæk er i støbeskeen, men som måske udbygger lidt af det tv-program, vi lavede, men til en virkelighed. Fordi et tv-program, det ved du også, det er tv og på tv's præmisser. Så der var ikke nok fodbold i det her program, så det Brian og jeg egentlig gerne ville med de her 6 gutter. Men alligevel så vi nogle stigninger, de rykker sig, så vi kunne godt tænke os at gøre det til mere fuldtids. Og I har altså nogle planer, som vi andre måske bliver delagtiggjort i inden for den kommende tid? Ja, vi har i støbeskeen noget, vi kalder fodboldfulton. Og kort fortalt, så går det ud på, at vi kunne godt tænke os at samle en 20 drenge et sted, købe et sted til dem, hvor der er en fodboldbane, et værtspar ind, som giver en masse af kærlighed og god mad. Og så skulle der være nogle dygtige fodboldtrænere, som samtidig var nogle dygtige pædagoger og lærer også. Så vi de her træner både have dem på banen, men også i uddannelseslokalet. Og så skulle der være et netværk for et til, så man kan sige, der var både uddannelsesinstitutioner, og der var erhvervslivet koblet på, så man fik lavet en løbebane for de her unge mennesker. En fuld pakke. Ja, en fuld pakke, ikke? Så man kan sige, altså med træning 3 gange om dagen, og med den disciplin, som der er omkring fodbolden. Altså det er det fede ved fodbolden. Fodboldens regler forstår de fleste. Vores samfunds regler er meget diffuse. Og derfor er det nemmere at integrere via fodbolden. Ja, for jeg vil nødt til at spørge dig, hvad det er, der gør, at fodbolden som sport kan disciplinere sådan nogle rødder, som dem, du snakker om der. Hvad er det, fodbolden kan? Du siger, at den har nogle klare regler. Jamen, den har nogle klare regler, som er nemmere at forstå, rimelig nemmere at forstå. Vores samfundsregler er jo diffuse for dem. Vi kan ikke finde ud af det. Så derfor er det behageligt at komme ind et sted, hvor der er nogle rammer, du forstår. Og der er jo også kontant afregning, når man overskrider reglerne. Ja, det er den ene ting. Den anden ting er, at vi snakker nu her om drenge, som kan spille fodbold jo. Så det er også det, at de får noget selvtillid.
Men det er klart, de kan jo ikke passe ind i et normalt klubliv mange gange, fordi så går det galt til eller fra træning, eller der er en, der går for hårdt på det, og det ender i noget slagsmål, eller hvad der ellers kan ende op i. Men her er der lavet nogle rammer for dem, de forstår, og de får samtidig kyndige folk omkring sig, som udover at være dygtige trænere, de er også nogle dygtige pædagoger og vant til at have med de her børn at gøre. Og det, den der selvtillid, som de så får på banen, for det så vi også med vores 6 besværlige drenge, lige snart de havde bold, lige snart de kørte, de fik det her en kæmpe selvtillid. Og det skal vi prøve at se, om vi kan overføre til uddannelseslokalet også, og til at lave den her målsætning for dem, så vi kan se, at de rykker videre i livet. Ikke? Og det tror vi på. Det er et større projekt, det ved vi godt, men det er sådan vores top-projekt, det her. Ja. Har du set den udvikling ske hos nogen? Altså se dem vokse i selvtillid, og jamen, se dem klart blive i stand til at håndtere deres liv bedre? Det ser vi jo nede på idrætsskolerne i år jo. Altså, selvfølgelig ikke med socialt belastede børn på samme måde som det her, men det ser de fleste af dem, som kommer på idrætsskolerne i år, kommer jo stærkere derfra. Og det ser jeg tydeligvis, at det rykker. Og det er jo et lille ord, vi gerne vil lave, ja, bare med fuld fokus på fodbolden, og med de elementer og det netværk, vi har i fodboldverdenen. Altså de her 20 besværlige gutter, skulle jo have alt, hvad der kunne tilkomme af det fedeste tøj. Vi skulle have lavet den lækkerste spildragt med det fedeste emblem på, at de skulle til Barcelona og se de bedste fodboldspillere. Men der var altså bare nogle regler her, der skulle overholdes. Og hvis de ikke overholder dem, så er det ikke en del af det selskab. Så det skulle være en loge, som skulle være fed at være i. Og det tror vi på, det kan lykkes. Nu skriver du om i din bog, og har også lige fortalt om, hvordan at man kan være vældig, vældig nervøs over at skulle sige farvel til en karriere som professionel fodboldspiller. Men det lyder jo i den grad som om, at du er havnet på en hylde, der passer dig godt. Er du ikke det? Jo, helt sikkert. Som sagt, jeg havde jo langt tilløb til min karriere, den skulle slutte, og jeg fik en fantastisk afslutning med rundt omkring på danske stadions, var der folk, der sagde farvel til mig. Jeg fik lavet en flot testimonial-kamp, og fik skrevet en bog, og det var ligesom, så fik jeg lagt de ting bag mig. Det var en super afslutning, og det tror jeg er vigtigt, for at kunne komme videre også, ikke? Og jamen, så har jeg jo nogle mål for det, jeg gerne vil lave, ikke? Og det er jo sådan meget, det der målrettede udvikling og med unge mennesker, og det er jo der er jo meget egoisme, for man får meget igen, ikke? Altså, det er jo egentlig også det handler om. Men hvad er egentlig det vigtigste for dig som coach? Hvad er det for et mønster, du opererer ud fra? Det vigtigste for mig er at udnytte de ressourcer, den enkelte person har. Så tæt på optimalt. Det er sådan set min vigtigste opgave. Er der nogensinde nogen, der har haft den rolle for dig? Nu har du selvfølgelig haft skiftende trænere gennem tiden, men er der en, du kan fremhæve og sige, at han så virkelig mulighederne i dig og fik dem trænet op? Altså, jeg har haft 2 målmandstrænere, og det er ligesom det, jeg så, hvad værdi det havde for mig, og det vi synes, vi kunne lægge meget mere på. Altså, ved jeg selv uddannede mig noget mere i den her coachrolle, og nu er coaching jo blevet så moderne. Der er coaches alle steder, hvor jeg synes, det passer hammerne godt lige på det her, fordi målmandsrollen, den er så isoleret. Du er så afhængig af din selvtillid, du er så afhængig af, at du skal være 100% mentalt klar. Så derfor synes jeg, det er så målbart, om det virker eller ikke virker. Så derfor synes jeg, det er specielt interessant at arbejde. Men jeg har også prøvet at arbejde med andre brancher end lige målmænd, og det virker selvfølgelig begge steder, ikke? Det jeg oplevede, det var, at jeg havde en Knud Engedal. Altså for det første havde jeg Richard Møller i starten, som gav mig nogle færdigheder rent målmandsteknisk, som var gode at få med. Så havde jeg en Knud Engedal, en tidligere landsholdsmålmand, der tog fat i mig en gang og sagde, du er sgu Danmarks bedste målmand, du er bare ikke klar over dig selv, så nu skal vi lige... Og det var rigtig, rigtig godt. Og sidst i min karriere var der en Svend Aage Rask, som jeg kan takke for at forlænge min karriere med 5 år, fordi hvis han ikke havde været der, havde det ikke kunne lade sig gøre. Så jeg har haft nogen undervejs, som virkelig har støttet mig og har givet mig nogle gode ting. Men det har ikke været den der coaching-del. Det har mere været en målmandstræning og lidt snak, ikke? Men du siger, at som målmand, der har man brug for at have en kæmpe høj selvtillid, fordi man er så isoleret dernede. Man har ikke hele holdet omkring sig på samme måde som de andre. Hvordan har det stået til gennem årene med den selvtillid? Har den altid været top? Nej, altså, jeg tror faktisk, det er en af de forudsætninger, jeg sammenligner altid mig selv med Peter Schmeichel, fordi vi er så forskellige. Peter var så stor, jeg var ikke specielt stor. Peter fylder det hele, når han går ind i et rum, ikke? Og selvtidig, han faldt i gryden som lille, jo, ikke? Altså, når han lavede en fejl, som vi også har beskrevet i min bog, jamen, så tog han bare sine handsker og sagde, lortehandsker smed dem væk, ikke? Og så var det det. Ja, så var det egentlig det, og så kom vi videre, tog et par nye på, og så kørte det. Hvor jeg havde nogle helt andre forudsætninger. Jeg skulle arbejde på en helt anden måde. Altså, mit fodboldliv har været meget ladet op og ladet ned til næste kamp hele tiden, fordi at jeg skulle arbejde meget mentalt for at komme helt derop igen. Fordi du blev meget påvirket af nederlaget. Ja, det gjorde jeg. Altså, og hvis jeg lavede fejl, så jeg var meget perfektionistisk, og jeg ville have det til at ringe hver gang. Så det krævede meget arbejde, meget både mentalt og fysisk, for at komme op på niveau til næste kamp.
Og det lykkedes mig altid, men det krævede også hårdt arbejde. Ikke? Og gjorde det hele vejen igennem? Ja, det, også beslutningen af ja, helt klart. Ja, det var, jeg synes ikke, der var forskel egentlig. Som, der er mange, der siger, at det er nemmere, når du bliver gammel. Jeg synes, det er jo lige modsat, fordi jamen, man har endnu mere ansvar, når man bliver gammel. Så kiksede man det, jeg synes egentlig, at den var mere tyngende, end den var, da man var unge. Ung, der var man lige, om der kommer sgu nye kampe i morgen. Ikke? Så og det har givet en fantastisk god baggrund for mig til at kunne give noget videre også til andre, fordi jeg måtte lære mig de redskaber, der gjorde, at man så kunne komme videre. Ikke? Ja, for du kunne ikke undgå at blive voldsomt ramt følelsesmæssigt af en fejl, for eksempel. Lige netop, ja. Så det krævede meget for mig allerede, når fejlen eller når kampen overstod, og man havde lavet den her fejl, jamen, så startede den der oprettelse, hvordan kan vi rette på det her nu, hvad gør vi nu, og i morgen og så træner jeg sådan her, der skal vi lave det her, og også den mentale side af det, ikke? Hvor i dag der har jeg så selvfølgelig fundet uddannelse, så jeg har nogle værktøjer, jeg slet ikke kunne bruge selv dengang, men det har i hvert fald givet mig en forståelse for, hvordan nogle af mine målmænd kan have det. Nyder du så, at der ikke er de der fejl mere, at dit liv ikke mere skal være i de her kurver? Nej, for det var jo også fedt nok, ikke altså. Nej, det var ikke sådan, jeg var hårdt belastet som person, fordi jeg stod som regel godt jo. så på den måde var jeg ikke belastet, men nej, det vil jeg ikke sige. Det var sådan var fodbold. Sådan er fodboldlivet. Sådan er der at stå mål. Så. Men du kan da i hvert fald hjælpe andre, der er ude i det samme, fordi du ved præcis, hvad der er, der sker. Ja. Lars Høgh, jeg vil ønske dig held og lykke med alle de gode projekter fremover. Tak fordi du kom. Ja, tak skal du have. Og tak fordi I kiggede med. Jeg kan fortælle, at der i morgen kommer skjulte skatte her i 11'eren på gensyn.